Velkommen til whiskykort.dk, din digitale whiskyguide, som gør det enkelt og overskueligt at udforske alverdens whiskyer og holde styr på din egen personlige samling. Tag med på en visuel rejse rundt i whiskyens verden med vores interaktive kort, hvor du kan zoome ind og ud og hurtigt finde destillerier fra både Danmark og resten af verden. Brug de smarte filtreringsmuligheder til at finde præcis den type whisky, du er interesseret i, eller søg direkte efter dit yndlingsdestilleri. Når du har fundet dit destilleri, kan du med et klik besøge deres officielle hjemmeside eller læse et kort og informativt AI-genereret resumé af destilleriet direkte hos os. Men whiskykort.dk er mere end blot et kort. Besøg vores omfattende whiskykalender, hvor du nemt kan holde dig opdateret på kommende smagninger, arrangementer og festivaler. Opdag også danske whiskyklubber og andre spændende whiskyrelaterede websites samlet et sted for din bekvemmelighed. Opret din personlige brugerprofil og hold styr på dine egne flasker. Tilføj billeder, noter og vurderinger og opdag nye whiskyer, der matcher netop dine smagspræferencer. Whiskykort.dk er din komplette platform til både at genopdage kendte favoritter og udforske nye whiskyoplevelser fra hele verden. Har du spørgsmål eller brug for hjælp? Bliv en del af fællesskabet allerede i dag eller skriv direkte til os på support@whiskykort.dk. Vi er her for dig og din whiskyrejse.